En sang. Har du en favoritlyd? Kom her. Hvad er det for en lyd? Det er godt. Hvad er det, du hedder? Hvad er det, du hedder? Daniel. Giv lige Daniel en hånd. En meget modest hånd. Okay, Aarhus. Hvad er det for en favoritlyd, du har? En slange? Der er mange slanger i Aarhus. Okay. Det er fantastisk, Daniel. Mød med din egen slange her. Er den ikke farlig? Okay, så det er sådan, at Aarhus lyder. Der er mange slanger i Aarhus, eller hvad? Ja, nej. Men altså, igen. Giv lige Daniel en kæmpe hånd. Er der andre lyde, jeg skal have med nu, hvor jeg vil lave en sang til Aarhus? Hvad siger du? Der er en... dig. Kom her. Hvad hedder du? Marie. Giv lige Marie en hånd. Hvad for en lyd vil du gerne lave? Hvad er det for en lyd? Det er sådan en lille tigerlyd. Ja, er der mange tiger i Aarhus? Nej, men den lyd kan du godt lide. Kom her. Er du klar? Nu! Er det ikke en sej lyd? Det er helt godt, ja. Og det kan jeg faktisk få den der tiger til at blive dybere på her. Eller højere. Kan I høre det? Det kan jeg simpelthen lave herovre. Nu tror jeg simpelthen, vi er klar til den store Aarhus, som jeg har lavet oplevet her til morgen. De er fandme nogle dejlige mennesker, og derfor har jeg lavet oplevet sådan her. Sådan her. Folk er bare så søde her i Aarhus. Glade ansigter og masser af liv. Folk er bare så søde her i Aarhus. Alle råber, her vil jeg blive. Her vil jeg blive. Her vil jeg blive, ja. Folk er bare så søde her i Aarhus. Er det ikke det? Glade ansigter og masser af liv. Folk er bare så søde her i Aarhus. Alle råber, her vil jeg blive. Her vil jeg blive. Altså folk er bare så søde her i Aarhus. Glade ansigter og masser af liv. Folk er bare så søde her i Aarhus. Her vil jeg blive. Liv. Er det ikke noget rigtigt? Er der noget, hvad er Aarhus kendt for? Hvad skal jeg synge om i verset? Hvad er Aarhus kendt for? Nogen der ved det? Hvad siger du? Er der noget med noget fodbold her? Er I gode til fodbold? Altså, de voksne er så lidt. Altså, vi skal tilbage. Ja, der kommer altså noget med noget fodbold, tror jeg. Hvad siger du? Er det din? Nej, hvis det er din, den ligner bare min helt på en brik. Hvor er min hen? Kan du ikke se, de ligner hinanden helt vildt? Prøv at se her. Det er sgu... Det er da helt vildt. Det er da helt vildt, hvad vi er kattebodies her. Kom. Sådan der. Nå, men vi skal tilbage til sangen. Så vi skal have noget med fodbold. Er der noget andet? Altså, hvad med de voksne, der siger, hvad er Aarhus kendt for en? Det er svært. Glade ansigter. Smilets by. Om det har jeg med i omkring. Okay, kom her. Er I klar til at synge med? 3, 4. Folk er bare så søde her i Aarhus. Glade ansigter og masser af liv. Folk er bare så søde her i Aarhus. Alle råber, her vil jeg blive. Her vil jeg blive. Her vil jeg blive. Aarhus, tak fordi jeg måtte komme her til dig. Du er den fede by i Jylland, I er for sig. I spiller fodbold, I er din vin. Er det ikke vin? Og det må I gerne blive ved med at være. Blive ved med at være. Men hvordan lyder Aarhus egentlig? Okay, Aarhus, inden vi spiller sidste opgave, så er det faktisk tid, at jeg skal videre. Jeg skal til Esbjerg nu videre på min Danmarkstur, men det er en stor fornøjelse at spille med jer. Et dejligt publikum. Giv jer selv en hånd. Og nu skal I alle sammen op og stå, fordi vi skal lige have nogle dansemoves, som vi hører her til sidst. Vi skal danse funk, og det skal jeg jo selvfølgelig lære, fordi I ved ikke, hvordan man gør til funk. Det tror jeg nok, I gør, men det skal jeg jo. Er I klar? Vi starter med at skubbe til loftet.
Nemlig. Og så kommer der disco-mål lige med, og der skal I passe på, at I ikke knapper hinanden i hovedet, sådan her nu til. Lav lidt plads. Ned. Nemlig. Så kommer der en gamle romaner, der sådan noget. Det er de gamle romaner. Og så skal jeg noget rumpigum-dans. Nemlig. Og så skal der hoppes. Hop, hop, hunger, hunger, hop, hop. Fantastisk. Og masser af liv. Folk er bare så søde her i Aarhus. Alle råber, her vil jeg blive. Her vil jeg blive. Her vil jeg blive. De har det rigtig godt, Aarhus. Hej, hej. Nej, det kan jeg måske sige, men lige om lidt herovre skal jeg autografer. I kan faktisk også købe den legendariske Kjærlighed Stafford's CD med al musik på programmet. 60 kroner. Det er jo den perfekte mandelgave, hvis I kan se. Og det er den perfekte hadegave til det, I elsker. Men jeg skal bare lige hurtigt